Hej, jeg hedder Anna Falk, og jeg er iværksætter. I mine projekter har jeg altid været optaget af at skabe forbindelse mellem mennesker. Oplevelsen af samhørighed og fællesskab. Og i 2021 købte jeg en gammel, faldefærdig bondegård på Møn. Netop med drømmen om at skabe et sted, hvor vi alle sammen kunne samles. Det sted findes nu. Det hedder Byggeagergård og er både et naturhotel, en café, et koncertsted, et eventsted. Her på Byggeagergård er der en helt fantastisk gammel lade, som om sommeren huser koncerter, gratis events, gratis markeder, og på alle mulige måder er med til at samle rigtig mange mennesker. Det er da bare meget koldt om vinteren. Så jeg drømmer om, at vi kan bygge en sal, der kan bruges til de samme former for events igennem vintertiden. Vil du være med til, at vi sammen skaber endnu mere rum for fællesskab? Så støt projektet med det, som er muligt for dig.